En god malkning kræver god forberedelse af koen. I den her video viser vi en god malkeprocedure, der giver en skånsom og hurtig malkning i en udvendig malkekarusel. Formålet med malkeproceduren er at fjerne bakterier fra overfladen af patterne, at rengøre patter og pattespids og stimulere malkenedlægningen, og at tjekke for forandringer i mælken. For at koen lægger mælk ned, skal hormonet oxytocin frigives fra hjernen. Når malkeren stimulerer patterne, så går der besked til koens hjerne om at frigive oxytocin til blodet. Blodet fører oxytocin til yveret, hvor det påvirker yverets muskelceller, så mælken lægges ned. Der går mellem 60 og 120 sekunder, fra koen er stimuleret, til hun er klar til at blive malket. Man starter med at skumme hver pat. Herefter malkes der for 3 kraftige stråler fra hver pat. Læg mærke til, om mælken er forandret. Du kan også vælge at skumme efter formalkning. Skum er godt som prædyb. Vi ønsker ikke et produkt, der er blandet op i vand. Vælg desuden et produkt med desinfektion for at få fuld effekt af prædyppet. Det skal virke mindst et halvt minut. Det antal køer, man forbereder ad gangen, skal passe med, at tiden fra man rører yveret første gang, til man sætter maskinen på, ligger på 60-90 sekunder, når man malker 2 gange dagligt. Når man malker 3 gange dagligt, skal der gå 90-120 sekunder. Ved 3 gange malkning skal man dele malkeproceduren i 3 processer. Formalkning og prædyb, herefter aftørring og derefter påsætning. Patterne tørres af med en tør klud. Brug et hjørne af kluden til hver pat. Det er vigtigt, at man også husker at tørre pattespidsen af. Maskinen skal sættes på med mindst muligt luftindslip. Efter påsætningen retter man slangestyret til, så maskinen hænger rigtigt under yveret. Efter malkningen skal køerne pattedyppes. Hele patten skal være dækket af pattedyb. Hvis bagpatterne sidder helt tæt sammen, så kan man ikke dyppe begge bagpatter samtidig. Man skal dyppe én pat ad gangen.